Hvad så? Jeg er her nu. Jeg er på trapperne, som man siger. Ja, jeg er lige på trapperne. Vi ses om lidt. Ses. Okay, gave. Bund eller resten i håret? Ja, pisse fedt. Hvad så? Hvad så? Klar til at spille det nye track og det hele? Okay, kys. Ja, nej, ikke alligevel. Inde i Ponyhjernes lydstudie. Okay, giv den op for DJ Åbæk. Ja, så recorder med ny musik. Skål. Ja, øl. Okay, vi har det hele. Okay, gangsters. Nå, skal vi komme i gang, drenge? Vi er klar, vi er så klar.